Hej. Jeg skal lave en challenge. Og det er challenge nummer 2. Så skal jeg se, om det her det lykkes. Og det her er vand med chili pulver i. Så det skal jeg prøve at drikke. Og se, hvad det er, der sker. Det er ikke særlig rart, det der. Det er bare så stærkt. Der er i hvert fald ikke så meget tilbage. Jeg skal lige have det der. Jeg kaster ikke op der. Jeg spyttede bare noget ud. Men jeg skal jo have det her færdigt. Undskyld. Det her, det tager lidt tid. Vent lige lidt. Så, jeg skulle bare lige have lidt normal vand. Så fik jeg det færdigt. Husk at subscribe og like. Og kommentere. Det er svært. Jeg skal bare advare jer. Ikke prøv det. Det er så stærkt. Vi ses bare i næste episode. Vi ses bare en anden gang. Hej hej.